Vi står hernede i den sydlige ende af Birkene Mose. Her er Kerteminde Kommune i gang med at etablere nye vandhuller for at fremme biodiversiteten i området. Og i den forbindelse der er vi stødt på noget rigtig interessant. Her kom der mennesker for 3.000 år tilbage og gjorde det her til en samlingsplads. Og det der skete her, det var, at de begyndte at grave en masse huller. Og i disse huller, der tændte de op i et bål, hvor de varmede sten op. Denne type anlæg, dem kender vi nu til dags som kogestensgrupper. Og hernede har vi i de 2 vandhuller, der ligger her i den sydlige ende af mosen, fundet 110 kogestensgrupper. Og vi ved fra en tracé, der har løbet sydøst fra mosen, at der fandt de også kogestensgrupper. Så vi estimerer, at der ligger en halvcirkel i den sydlige ende af mosen. Der kan der være op til mange 100 kogestensgrupper. Her har vi en kogestensgruppe, og det vi kan se her, det er, at først nede i bunden, så har de et brandlag, hvor de ligesom har tændt op for ilden. Så der skal man forestille sig, at der har været flammer, der ligesom har strukket sig op i landskabet. Oven på det lag, der har de simpelthen så lagt de her granitsten. Når stenene så har været varmet op, så har de jo kunne bruge til alverdens muligheder. Og en af de muligheder, det er madlavning. Man kunne fx forestille sig, at de dengang har haft sådan et par lækre stege, som man ser her fra billedet, godt marineret. De stykker steg, dem har man så svøbt ind i nogle store våde blade, og disse store våde blade med stegen ind i, dem har man så placeret nede i kogestensgruppen med de nu opvarmede sten omkring sig. Derefter så har man dækket hullet igen til med jord, og til sidst, når stegene så er færdige, har man kan tage dem op og nyde i rigtig godt selskab. Bon appetit. En anden mulighed for brugen af disse sten, det er, at de har været brugt i forbindelse med vand. Vi finder tit de her kogestensgrupper i nærheden af vådområder, eller hvor tilgangen til vand har været rigeligt. Så man kan også forestille sig, at de har brugt vand til at skabe damp ved at kaste den over stenen og skabt en eller anden bestemt atmosfære. En tredje ting, som man kan analysere sig frem til i sådan en kogestensgruppe her, det er, at der kan være brændt organisk materiale på stenene. Brændt organisk materiale, det kan opstå ved, at man har varmet stenet op. Så i en beholder ved siden af kogestensgruppen, der har man for eksempel skulle koge noget vand op, så har man lagt stenene ned i. Og hvis det for eksempel har været vand, der skulle koges op til noget ølbrygning, så kan det være, at man vil finde rester af stivelseskorn i det organiske materiale. Og så kan man sige noget om man har brugt lige præcis den sten for den her kogestensgruppe til ølbrygning. Noget andet, som vi så lige før, det, hvis der har været en steg nede i kogestensgruppen, det er, at der vil løbe fedtsyre fra stegen ned i jorden og på stenene. Og det vil vi også kunne analysere os frem til, hvis det er. Da de jo har brugt grene og kviste til at varme de her sten op med, så er det selvfølgelig også dem, vi finder forkullet nede i de her kogestensgrupper. Og at det forkullede materiale kan vi lave vedanalyse af, som der kan fortælle os noget om naturen i det omgivende landskab har ændret sig over tid, fra da de anlagde kogestensgruppefeltet og til de afsluttede kogestensgruppefeltet. Og det er derfor, at for arkæologer, så er det virkelig guld. Det er ikke ædelmetaller. Det er det brændt organisk materiale, man selv kan finde fra sten, eller for det, man kan få med hjem i en jordprøve. De er jo kommet her år efter år med kun én ting for øje, og det er at anlægge de her kogestensgrupper. Så man kunne forestille sig, at der har været flere grunde til, at de er kommet hernede. Det kunne fx være, at man er kommet her for at planlægge, hvor den næste gravplads skulle være. Det kunne være, at man er kommet hernede for at planlægge, hvilken skov der skulle fældes, eller hvilken marker der nu skulle dyrkes. Dertil der har man jo så nogle gange kunne lave sig selv en steg og tage et dampbad samtidig. Udover de ting, man kan kalde hverdagsting, man kunne have ordnet hernede, så er der selvfølgelig også mulighed for kultiske rituelle handlinger, hvor man i forbindelse med, at man først har tændt bål i lange baner, derefter kunne have skabt damp i lange baner. Om det også kunne være en del af rituelle handlinger, der kunne være i forbindelse med f.eks. bryllupper, overgangsritualer eller bestemte ceremonier, man nu har haft dengang. I et større lokalt perspektiv, der er det, der gør kogestensgruppefeltet ved Birkene Mose rigtig interessant, det er, at i det ene vandhul,
der minder strukturen af kogstensgrupperne, altså hvordan de er placeret i forhold til hinanden, den minder om det kogstenggruppefelt, vi har nede ved Øksnebjerg, hvor at de ligger i små, ustrukturerede klynger og små lige rækker. Hvor derimod i det andet vandhul, der ligger kogstensgrupperne som perler på en snor, hvilken minder rigtig meget om det, vi ser nede i Rønninge Søgård. At vi har et kogstensgruppefelt med 2 forskellige strukturer, kunne tyde på, at vi har enten 2 forskellige faser af et kogstensgruppefelt, eller at vi simpelthen har med en helt tredje måde at anlægge et kogstensgruppefelt her mellem Birkene og Langeskov. Så selvom kogstensgrupper i dag bare fremstår som mørke plamager i undergrunden, så rummer de ufattelig stor viden om, hvordan mennesket har levet og hvilke handlinger de har lavet i store fællesskaber for mange tusind år siden.